Yes. Den er kvart over seks om lidt. Lækker klar i YouTube lidt. Kommer i tanke om, der er nogle gode konfekt. Sådan noget lakridskonfekt. Købte jo nærmest 0,7 kilo slikker. Så skal vi lige lave en skål med igen den sidste. Og sådan en stærk lakrids. Jeg gemmer den til næste uge. Så jeg har spist tomato. Jeg er lidt træt i dag, fordi jeg var tidligere oppe, og så jeg vågnede 10 gange i natten, og så jeg kan se gået senere. Nå, det er faktisk lagermandel og kriskonfekt. Jeg tror kun, jeg har givet 10 kroner for det. Altså. Det er vildt billigt, ja. Så det er Lidl, der har det nu. Så jeg går ikke længere og spise det der.